Jeg husker, en gang, at han brugte nærmest tre timer på sin morgenritualer med kolde bade og grøn smoothie, og meditation og armbøjninger. Og det var nærmest ikke det, han ikke gjorde. Og når han så skulle sætte i gang med arbejde, så var han helt udkørt. Velkommen til denne uges podcast. Mit navn det er Kasper, og med mig har jeg en rigtig god kammerat. Jeppe Søger. Dejligt at se jer alle sammen på. Velkommen til. I øh, dag skal vi snakke om et emne, jeg faktisk øh, elsker også øh, for tiden virkelig... Øh, praktiserer, og det er i forhold til hvordan kan du ligesom vinde dagen, og det er rigtig meget i forhold til vores morgenrutiner. Så øh, vil du ikke prøve at nævne lidt Jeppe, hvorfor at øh, morgenrutiner er så vigtigt for os og vores øh, elite deltagere? Jo, altså øh, min morgenrutine, det er måske nogen bare tage en ordentlig lur og sove længe, så kan man virkelig øh, så er man veludvildet, når man starter dagen. Men øh, hvis ikke, det er den måde man ønsker at starte sin dag på med at lægge snus og, og sove længe så har vi nok nogle øh, nogle ting, som vi synes, man bør gøre, men inden vi måske lige dykker ned i, hvad man kan gøre for at starte en god dag, og som du siger, vinddagen, ja. så det er det vigtigt for mig nok også at fremhæve, at når man laver nogle rutiner i sit liv, øh, for ligesom at tage måske lidt mere kontrol over sit liv, at så skal det være nogle ting, som støtter dig, og ikke nogle ting, som kontrollerer dig. Det vil sige, at hvis du har en morgenrutine, så må det ikke være således, at hvis du ikke får udført det, så er din dag ødelagt. Fordi så er det på en eller anden måde rutinen, der styrer dig, i stedet for at det er dig, der styrer rutinen. Så ofte, så, når vi taler om de ting her, så er det vigtigt, når man sidder derude som lytter, og gør de ting, som man føler hjælper en for at få en bedre dag, eller for at vinde dagen, som du også er inde på. Ja, så lidt det der med, at man ikke ligesom er sætter for høj. Altså, man, man, kommer herned fra og først skal til at have nogle morgenrutiner, og så siger man igen, yes, nu skal jeg bare de næste fire timer, der var morgenrutiner. Ja. Og man ikke kan holde det, fordi så begynder man at slå sig selv oven i hovedet. Ja, lige præcis. Jeg ja. kan huske, der var en, der gang øh, sagde, at han brugte nærmest tre timer på sine morgenritualer med kolde bade og grøn smoothie og meditation og armbøjninger. og det var nærmest ikke det, han ikke gjorde. Og når han så skulle se i gang med arbejde, så var han helt udkørt. Altså, han var træt. Så på en eller anden måde, så, så, er det nok lige at tage den til ekstremerne, ikke også? Det hjalp ham ikke rigtigt. Tværtimod, så svækkede det ham. Men hvis man gør nogle gode ting, øh, så ved jeg i hvert fald fra mit eget tilfælde, at det mange gange, når jeg lige vågner, så sørger jeg for lige at bruge 5 minutter på at ligge og udvise taknemmelighed. For det er jo ufattelig nemt bare at begynde dagen og kaste ud i dagen, og så altså tage mobilen frem, og så begynde at kigge på, hvad sker det på de sociale medier. jeg starter altid med bare lige at ligge i sengen og, og lige at få øjen, som jeg siger, og så udvise taknemmelighed for nogle ting. Det kan være taknemmelighed for, at jeg er vågnet op. Det kan være taknemmelighed for, at i dag der fik jeg lov til at sove i min egen seng og blev ikke forstyrret af nogle børn, der vågnede. Det kan være, at jeg var taknemmelig for, at i dag skal jeg mødes med en god Mark og Kasper. Hvad end det nu måtte være, som måske lige falder en ind, så frem for at man tænker, at det skal være, jeg skal have en liste på 10 ting, så mange gange, så fokuserer jeg bare på de ting, som ligesom lægger mig på hjertet, og så prøver jeg på at virkelig at mærke ind i det. Det er i hvert fald en ting, som har hjulpet mig ufattelig meget med ligesom at, lidt at justere mine tanker fra morgenstunden, og heller ikke noget, som kræver meget tid, men som er noget, der bringer dig en god energi og en god vibration. Ja, hvad, hvad, hvad gør du så? Øh, jeg husker også, som du selv nævner det her, at for mig der har det været rigtig meget at tjekke øh, ind, så har jeg gjort det, ja. videre til det næste. Og det med igen, jeg har jeg overhovedet mærket følelsen af den her, lad os sige, taknemmelighed. Så er der nogle gange, hvor jeg også, jeg tror, vi har stort set næsten ens morgenritualer. Og øh, der er også nogle gange, hvor jeg ligesom øh, bruger, lad os igen, det kan være fem minutter på taknemmelighed. Det kan også være nogle gange, hvor jeg ligesom er så altså, virkelig skal arbejde med mig selv, og virkelig bruge. der bruger jeg 20 minutter. Ja. Men det med igen, altså, altså virkelig kunne mærke det, frem for det bare, nå, nu har jeg gjort det i fem minutter videre. Altså, ja, så, så er der ved i med det. Ja. Ja, og det, og det jeg tror jeg, det, det, er en ufattelig vigtig pointe, fordi hvis man først hører nogen sige, at nu skal du huske at udvise taknemmelighed, jamen, så sidder man der med sit papir og sin kuglepind, og så sørger man for ligesom at tjekke det af. Men det er nødt til at blive en følelse i kroppen, og det kan godt være, at man i starten synes, det kan være lidt svært måske at, at mærke følelsen. Men som alt andet, hvis man øver det, så tror jeg, at man vil blive bedre til det, og man vil begynde at mærke det mere, og selvfølgelig også vælge nogle ting, som man oprigtigt er taknemmelig for. Ja, fordi det er lidt, lidt med igen, altså. det handler ikke om, hvad vi gør, men det er måden, vi gør det på. Altså det er med igen, altså som du selv nævner, altså få den rette følelse, men det er ikke bare, nå, jeg har været taget videre til <laughs> ja, næste. Lige præcis. Ja, jeg kan også huske, at nogen gang havde sagt til os, at nu har jeg studeret forløbet, og det virker ikke for mig, hvor du på en måde, jamen, du kan godt gøre nogle ting, men hvis ikke du kommer ind med et åbent sind, hvis ikke du kommer ind med de rette intentioner, så vil det ikke virke for dig. Ja. Øhm, og nu siger du selvfølgelig, at vi to vi måske har ret ens morgenritualer. Det tror jeg også, vi har i hvert fald til en vis grad. Vi gør nok nogle af de samme ting. Nu har jeg selv to børn, så de kan også nogle gange lige... Øh, det er afhængigt, nu siger jeg... Det er på en måde her, hvor mange gange så... Øh, så, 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 så tror jeg det er på en måde at finde noget, som fungerer for en. Og for mig har det været at stå op på et fast tidspunkt, altså sørge for også at komme i seng på det rigtige tidspunkt, men også at stå op på det samme tidspunkt. Fordi på en eller anden måde, så så min, min morgen den er ligesom styr på. Hvis jeg kommer en halv time senere op, så er det pludselig sådan nogle ting, jeg bliver mere presset på. Hvorimod hvis jeg sørger for at stå op på det rigtige tidspunkt, og på det samme tidspunkt, så er det langt øh, nemmere for mig at, øh, at have styr på min morgen. Ja. Så du starter med noget taknemmelighed, og, og derefter, hvad, hvad, hvad gør du så? Typisk det, jeg så gør, det er, så snupper jeg et bad så tager jeg et bad og får tøj på, og så går ud og så spiser min morgenmad. Og samtidig med at jeg ser min morgenmad, og hængger af min børn lige er op, så på det tidspunkt, så tager jeg faktisk og øh, lytter til en af de lektioner, som vi arbejder med i, øh, i, i vores forløb Down Ridge Club. Og så prøver jeg at arbejde med den for mig selv. Og jeg har mange gange følt, at hvis jeg virkelig kunne, altså jo mere jeg bruger det, jeg underviser i, jamen, jo mere vil det også hjælpe mig. Så jeg sørger altid for at arbejde med det som noget af det første om morgenen. Så jeg sidder og arbejder med materiale. Det kan være, at jeg læser. Det kan være, at jeg lytter til det. Det kan være, at jeg sidder og skriver nogle ting ned i forhold til det. Jeg gør nogle refleksioner i forhold til det modul, som jeg arbejder på, eller den lektion, som jeg arbejder på. Så tager jeg også mit mål og nedfælder det. Og typisk så, jeg ved, du skriver det ned rigtig mange gange. Det kan du måske også lige komme ind på. Men det jeg selv gør, det er, at jeg bare skriver det ned med den modsatte hånd. Og grunden til, at jeg vælger den modsatte hånd, altså at være den, normalt er den gode hånd, det er for at blive mere bevidst omkring, hvor stærkt et paradigme det egentlig er. Og jeg kan huske i starten, da jeg forsøgte at nedfælde det her mål med venstre hånd og ud af højre hånd. Jeg har bare ikke lyst til det, vel? Der var så meget at i min krop for at tage kulpen over i den anden. Men det er for at blive bevidst omkring, at mit paradigme det hele tiden forsøger at holde mig tilbage, det forsøger hele tiden at holde mig i komfortzonen. Og så samtidig med, at jeg bliver bevidst omkring det, så er der også med til at holde fokus på mit mål. Så når jeg har nedfældet mit mål én gang, hvad det er, jeg arbejder hen imod, så sidder jeg også lidt og visualiserer på det jeg er lidt tilbage til det med følelserne, at du kan godt bare nedfælde dit mål, men på en eller anden måde, hvis ikke du virkelig mærker det, hvis ikke du ser det for dig, for dit indre øje, hvis ikke du tror på det, jamen så er det også en lille sandsynlighed for, at du egentlig kommer til at altså, fokusere på det gennem, gennem dagen, og også agere på det. Så det er, sådan de, det er de primære ting, jeg gør om morgenen, og så nogle gange, så kan det være, at jeg, jeg har nogle ekstra ting, jeg gør, siger noget til mig foran spejl, men det er i hvert fald, det er sådan ligesom, det er min go-to, dem har jeg altid, dem her. Ja. Fordi jeg synes, at de, øh, de, hjælper mig til at få en god dag. Ja. Ja, fordi det her med morgenrutinen, det er jo øh, formålet med det der, at vi ligesom får lad os sige, den her selvsikkerhed, at vi, får, altså, vi går ind med liv og sjæl. Fordi når vi går ind med liv og sjæl, jamen, så er så sådan, de bare kommer til en. Og øh, som du selv nævner her, jeg ved, at det er en god idé det med at skrive det med venstre hånd, fordi du ligesom altså du bruger langt mere lad os sige, fokus, energi, altså kan tænke mere over det. Og når du tænker over det, jamen, så går du, kommer du også, altså bliver mere følelsesmæssig, som du ved i det, det er jo. Men øh, det, jeg gør modsat dig, jeg tror, at øh, jeg har en fast, hvor jeg ligesom skriver det ned. Jeg tror faktisk, det er tre sider med altså det her mål her. Og så samtidig så jeg øh, også ude foran et i fem minutter faktisk. Altså headset på, og så øh, for tiden hører jeg faktisk meget øh, Rocky Balboa fra filmen. Og, øh, eller også så er det Coldplay, jeg hører vi vil eller vive, jeg tror det er, mm -hmm. for ligesom at sætte endnu mere i gang i mine egne følelser, imens jeg står og bekræfter det her mål her. Så det er ikke så meget, at jeg ligesom lytter til tekst, men bare igen, altså den energi, der ligesom kommer, samtidig med at jeg står og kigger mig selv dybt i øjnene og, og, og bekræfter det her mål for mig. Og øh, dernæst, så bruger jeg også meget for at til sætte mig ned og så fortælle os at, at det kan være 10 eller 20 forskellige bekræftelser. Altså jeg er øh, statement eller sætninger som med til igen at påvikle min egen altså, selvsikkerhed. Hvad er det? Kan du prøve at forklare det? Det er noget, der ligesom øh, forstærker min egen tro, øh, forstærker det nye selvbelæge i gang med at skabe. Og øh, ofte så er det de samme, lad os sige, set, når jeg siger det kunne være. Øh, jeg er kraftfuld, jeg er rig, jeg er fantastisk, jeg er magisk. Og øh, selvom jeg netop altså, føler mig, lad os sige, magisk, eller jeg føler mig rig, jamen, så er det noget man altså kan blive bedre til... Altså, vi stopper aldrig. Så hvis man først er rig, jamen, så vil du blive endnu rigere. Hvis du er først er en god person, så vil du blive en endnu bedre version af dig selv. Mm. Og øh, det jeg tror jeg også noget i forhold til, altså, til lytterne, at øh, vi, har, vi har lavet en øh, skabelon også, i forhold til, hvordan du ligesom kan vende dagen. Og øh, den kan I hente faktisk... Øh, jeg tror her nedenunder. Vi smider et link her i, i YouTube-tråden, så kan man hente den her guide, som ligesom øh, giver nogle eksempler på noget af det, vi taler om i dag, og måske også lidt en anbefaling til en, en måde at gøre det på. Så kan man tage den og kopiere den 100%, men man kan selvfølgelig også øh, tilføje og fjerne noget derfra, hvis man synes, at Ja, så så laver den lidt til, til, til design, egen, fordi ja. vores de er jo heller ikke fuldstændig ens, men vi har ligesom altså skelettet på en måde, så det er opbygget på, på den samme måde. Så øh, hent den hernede, og så smid en kommentar i forhold til, øh, hvad du synes om den. Også velkommen til at dele den sammen med dine venner og familie, for ligesom at støtte dem i forhold til at få en rigtig god morgen, så vi kan vinde den her dag her. Så er der, har du noget i forhold til, hvordan du sådan lige slutter dagen af på, hvis vi lige skal afrunde det her? Ja, altså det, jeg tror at til alle forældre derude, så kan de nok nikke lidt genkende til, at man kan ofte have de her gode intentioner om, hvordan aftenen den skal være, eller morgen den skal være, og lige pludselig er der bare et grædende barn, eller så er der spildt mælk ud over det hele, eller der er sket et eller andet. Og, det er jo ikke fordi, at man bare lader sine børn stå og skrige, eller man bare, så må de bare selv finde ud af at putte sig. Men, men mange gange, så, det, det handler ikke så meget om, at det skal, som du sagde til at starte med, at være på en bestemt tidspunkt. Det er mere bare, om du ligesom får, får, gjort de ting, som hjælper dig. Så når jeg skal typisk i seng, jamen, så bruger jeg ofte igen lidt tid på at reflektere over dagen, men også lidt taknemmelighed. Altså, hvad er gået godt i dag? Hvad kunne jeg måske gøre endnu bedre i morgen? Og hvad har jeg været taknemmelig for? Jeg læser på et tidspunkt det der med, at når du kysser dine børn, og det gør jeg, når jeg siger godnat, så giver jeg dem ligesom et kys på panden og siger, så godt selvfølgelig til dem. Men så kan man samtidig sige, at jeg kysser en dødelig. Og det lyder sådan lidt negativt, at jeg kører sådan dødelig, men på en eller anden måde, den der taknemmelighed for, at jeg har muligheden for at være sammen med mine børn, og at jeg er så taknemmelig for, at de er der, fordi der er ingen garanti for, at de vågner i morgen. Højst sandsynligt vågner de. Men når du ligesom siger det med, at det er faktisk en person, der kan, der kan dø, så bliver du meget mere opmærksom på altså øjeblikket. Så det er noget af det, jeg virkelig selv gør. Og, og den der taknemmelighed bare for den simple ting, jamen det giver dig nærmest altid en fantastisk følelse. Så hvis man ikke har de, lad os sige, de helt store sejre, man ikke har fokuseret på de helt store sejre gennem dagen, jamen, så kan det være sådan nogle basale ting, man bare altid går tilbage til, og som altid virker. Og det, det har jeg øvet mig i nu et års tid, og jeg synes virkelig, det, det er meget kraftfuldt og, og stærkt i forhold til ligesom at komme ind i den her følelse af, af taknemmelighed og overskud. Perfekt. Jeg synes, vi skal lade det være ordene. Og igen, så for at hente din guide hernede under, og så lad os vide, hvad du synes om det, og så gerne del det, også med dine venner og familie. Ja, og har du selv nogle gode morgenritualer, så del dem. Inspirer alle de andre. Meget øh, gerne. Det kan være, du har noget, som vi ikke selv har tænkt på, eller som kan hjælpe andre mennesker. Fedt. Tak fordi du lyttede med.